I periodiseringen af Danmarks historie i det 19. århundrede, mellem 1814 og 1914, spiller krige en afgørende rolle. 1814 afsluttes Napoleonskrigene. Som en del af det tabende hold måtte den enevældige danske konge afstå Norge, der havde været i den danske konges besiddelse siden middelalderen. Tilbage var, udover en række kolonier og bilande, helstaten. Helstaten bestod af kongeriget Danmark og hertugdømmerne Holsten og Lauenborg, der var tysksproget, og Slesvig, som var sprogligt delt. Hertugdømmerne havde også været en del af den danske konges rigere lande siden middelalderen, men i krigen i 1864 gik også hertugdømmerne tabt. Kongeriget Danmark udgjorde nu en nationalstat, hvor der kun boede dansktalende. Tabet af Slesvig betød dog, at ca. 170.000 dansktalende og dansksindede nordslesvigere ikke blev en del af den danske nationalstat, men de blev et mindretal i det samlede Tyskland efter 1870. Denne udvikling afspejler noget generelt ved det 19. århundrede. Gamle strukturer og organisationsformer brød sammen og blev erstattet med nye. Faktisk kan man sige, at hele samfundsformen forandredes, den måde man producerede på, og den måde samfundet var inddelt socialt. Enevældens hierarkiske overordnings- og underordningsforhold blev omdannet til et samfund af sociale klasser med forskellige økonomisk betingede leveforhold. Ikke alle forandringsprocesser havde lige så dramatiske og spektakulære omslagspunkter som helstatens sammenbrud i krise og krige. Samfundets langsigtede sociale og økonomiske forandring skete relativt uafhængigt af krigene. Men forandringerne var dramatiske nok og skabte grundlæggende et andet samfund i 1914 end det, der havde været udgangspunktet i 1814. På det politiske område var det ikke kun helstaten, som gik i opløsning. Enevælden selv ophørte i 1848 som en del af opløsningsprocessen, og i den sted trådte en fri forfatning i 1849. Efter 1830 havde der udviklet sig to politisk nationale bevægelser i helstaten, der ønskede enevælden afskaffet og helstaten delt efter historiske og sproglige linjer. Disse bevægelser knyttede an til en begyndende politiseringsproces, hvor politiske bevægelser med rødder i civilsamfundet stillede krav til den måde, landet skulle ledes på, og til statens indretning. Enevælden blev fanget i et krydspres mellem de to politisk nationale bevægelser, hvilket fik Frederik den 7., der kun havde været konge i 2 måneder i marts 48, til at erklære sig selv for konstitutionel monark i Danmark, og at den fri forfatning skulle udarbejdes. På det økonomiske felt var landbruget det vigtigste erhverv hele perioden igennem, men det var et erhverv i grundlæggende forandring. De landbrugsreformer, som enevælden havde gennemført i slutningen af 1700-tallet, havde opløst landsbyfællesskaberne og med udskiftningen skabt en gruppe af selvejergårdmænd, som på middelstore bondegårde skabte et moderne landbrug, som producerede for et nationalt og internationalt marked. I århundredets sidste tredjedel blev gårdmændene ryggraden i det dominerende eksporterhverv med eksport af smør og bacon til især den industrielle revolutions moderland Storbritannien. Det karakteristiske for denne produktion var aldelsorganiseringen. Mejerier og slagterier var ejet af gårdmændene og de husmænd, der leverede mælk og svin. Kapital til at etablere mejerier med dampdrevet teknologi blev fundet i andelssparekasser, som gårdmændene også selv skød pengene i. Industrialiseringen efter 1870 var knyttet til landbruget. Produktion af landbrugsmaskiner i mindre virksomheder var et centralt element i den danske industrialiseringsproces. Det blev suppleret med en urban industrialisering og en stor industri med internationalt vingefang, som havde København som omdrejningspunkt. Skibsfart, telegrafvirksomhed og cementfabrikation var nogle af de områder, hvor disse industrier slog igennem med midler hentet i investeringsbanker, som virksomhedsejerne for en stor del selv stod bag. Dampskibe erstattede sejlskibe. Damplokomotiver kørte på et landsomfattende jernbanenet i 1870'erne. Telegraflinjer blev etableret i 1850'erne som supplement til brevposten, som endnu i 1830'erne kunne være op til 4 dage om at nå fra København til Aalborg, alt afhængig af vejret. I 1914 var Danmark et kapitalistisk land integreret i international økonomi. Der var sket en industrialisering både af landbruget og af byernes industri. Teknologisk udvikling og mekanisering var central på alle felter. Befolkningstilvækst og urbanisering havde grundlæggende forandret landet. Fra 900.000 indbyggere omkring år 1800 steg tallet til 2,7 millioner i 1911. Af den voksne befolkning boede omkring halvdelen i byer og halvdelen på landet ved periodens slutning. Omkring år 1800 havde 80% af befolkningen levet på landet. Generelt var Danmark blevet et rigere samfund i århundredets løb.
Fra omkring 1840 frem til 1914 var samfundet præget af en generel vækst, afbrudt af kortvarige tilbageslag. Men der var stor forskel på de grupper, der med velstandsstigninger havde nydt godt af den økonomiske udvikling, og de, der ikke havde. Virkelig fattigdom var udbredt, og sociale forskelle var store i by og på land. Socialt kan man karakterisere det samfund, der udvikledes i løbet af århundredet, som et klassesamfund. Arbejderklassen var en ny social kategori i bybilledet, som knyttede sig til industrialiseringen i byerne efter 1870. Der var ikke tale om nogen homogen gruppe, for der var stor forskel i levevilkår for den relativt velbjærgede faglærte arbejder og den ufaglærte arbejdsmand, der havde mere usikre forhold. For slet ikke at tale om de mange kvinder, som måtte tage det dårligst betalte arbejde. Landbrugssamfundets traditionelle sociale organisering var blevet erstattet af en relativt velstående gårdmandsklasse, som sad på de ca. 70.000 mellemstore landbrugsejendomme, og en voksende husmands- og landarbejderklasse, hvor især de sidstnævnte levede under hårde materielle forhold. På det kulturelle plan skete der samtidig med klassesamfundets etablering en national integration i det danske samfund. Integrationsprocessen blev understøttet af skolen. 1814-skoleloven havde skabt en religiøst funderet almueskole, der snarere skulle fremelske en almuebevidsthed eller en national identitet, hvor man ud over kristendom alene skulle lære at læse, skrive og regne. Da der i år 1900 for første gang blev formuleret fælles rammer for indholdet af skolens undervisning, var de nationale fag historie og dansk sidestillede skolens religiøse formål. Skolen var blevet en folkeskole i modsætning til tidligere tiders kristne almueskole. Børnene skulle dannes til et folk med en fælles kærlighed til Gud, det nationale fædreland og det danske modersmål. Den nationale integrationsproces blev også understøttet af den politiseringsproces, som var indledt i 1830'erne og som fortsatte i nationale rammer efter helstatens opløsning. Her udvikledes moderne politiske partier, som gennem deres agitation i partiaviser gjorde landsdækkende problemer og muligheder virkelige og nærværende for landets befolkning. Man kan spore mindst 4 bud på, hvordan dansk nationalitet skulle udvikles. En højere national version, der lagde vægt på fædrelandskærlighed og forsvarsvilje, og som ville genrejse den nationale stolthed efter krigen i 1864 ved at skabe enhed omkring Danmarks forsvar. En grundtvigiansk inspireret, som lagde vægt på nordisk mytologi, fædrelandshistorie og kristendom som det middel, der skulle binde det danske folk sammen. En radikal, som mente, at videnskabelig metode og realisme kunne give et mere realistisk selvopfattelse i den danske befolkning, der således ikke ville lade sig vildlede af nationalromantiske vrangforestillinger, som havde ledt frem til krigen i 1864. Og endelig en socialdemokratisk, der ville rense nationalitetsbegrebet for militarisme og royalisme og forbinde det til social retfærdighed og demokrati. Moderne massekommunikation banede således vejen for en identifikation med det at være dansk. Et forestillet fællesskab, som man identificerede sig med ud fra forskellige sociale og politiske sigtepunkter.